Hej og velkommen til Vibekes 5 minutter, som i dag kunne hedde, jeg keder mig, og hvad så? Jeg har været lidt inde på det der med, når vi laver ingenting, hvad der så sker i det sind, som enten har autisme eller ADHD, hvordan stressen kan blive øget af det. Hvis ikke der er en plan, og der ikke er en tidsbegrænsning på, så kan det blive en meget frygtelig ingenting, man skal lave. Men der er også, nu vil jeg lige tage udgangspunkt i mig selv. Jeg er pt. Sygemeldt på, jeg ved ikke hvor lang tid, jeg har været med en åben disk i nakken, og, som jeg er under genoptræning med, og de første måneder sad jeg bare ned og havde ondt. Jeg havde ondt fysisk, og havde ondt af mig selv. Hvis jeg tager sådan en ADHD-test, så har jeg H'et. Tingene skal gå hurtigt i mit liv. Jeg snakker hurtigt, som I nok har opdaget. Jeg gør ting hurtigt. Jeg handler hurtigt. Jeg har hurtigt et overblik. Tingene går hurtigt. Og pludselig blev jeg tvunget til at sætte mig ned og lave ingenting. Jeg kunne faktisk ikke engang skære min mad ud i starten. Jeg kunne ikke bruge min højre arm. Så jeg var fuldstændig fanget i den her krop, som ikke ville hjælpe mig. Med det der H, som ville have gang i nogle ting. Jeg kunne ikke engang sidde op mere end 5 minutter, så jeg kunne ikke engang lægge et puslespil. Jeg kunne ikke holde min iPad. Jeg kunne virkelig ingenting. Jeg sad og kiggede ud i luften. Og havde den her stigende følelse af, at jeg bliver sindssyg af det her. Jeg kan det ikke. Det var som om... at det var ved at eksplodere indeni, og jeg kunne ikke få det ud, jeg kunne ikke engang gå en tur. Hvor jeg så tænkte, det her nytter ikke noget, jeg er nødt til at finde et eller andet, som jeg udretter hver dag. Jeg er nødt til at finde et eller andet, som er et mål. Og det er faktisk sådan, at de her videoer, de opstod. En eller anden sagde en henkastet bemærkning om, høh, du kan blive YouTuber. Og så kunne jeg slet ikke få ideen ud af hovedet, for det var bare 5 minutter om dagen. Hvis jeg bare 5 minutter om dagen kunne sidde og kigge ind i kameraet og snakke, så kunne jeg gøre en forskel, så kunne jeg udrette noget. Og jeg er stadig sygemeldt, og jeg kan mere nu, end jeg kunne for flere måneder siden, men jeg er stadig sygemeldt, og jeg kan stadig blive restløs, men jeg har en mission med min dag. Jeg skal udrette noget, udover at være kone og mor og den slags ting. Og jeg sidder bare og tænker på, at der må være mange derude, som har det sådan, at deres handicap gør det svært for dem at gøre ting. Mennesker med ADHD har ofte i hvert fald en meget lav arbejdshukommelse. Så det at planlægge en støvsugning, det kan være ligesom at planlægge en rejse til Rusland. Altså. Hvor er det nu, den står? Hvor er det nu, jeg skal starte? Ledningen kan ikke nå, og jeg skal også have flyttet skoene. Så på forskellig vis er vi andre, eller er der mange andre, som er fanget i deres krop. Mange mennesker med autisme, der er... De har jo en fin arbejdshukommelse, men så skal man røre ved de andre sko, og man skal, og det er jo ikke engang mig, der er svinet. Altså, det er jo hundene, der har fælde. Hvorfor skal jeg egentlig støvsuge? Der kan være en hel masse andre ting i vejen for den her støvsugning, som kan gøre det svært. Både med den ene og den anden diagnose, om det så er en diskus prolaps i nakken, eller hvad det kan være. Og min erfaring, og jeg siger ikke, det virker for alle, men min erfaring har været, at jeg på min telefon, har sat en masse alarmer. Jeg startede med en. Klokken 9 hver dag skulle jeg stå 10 minutter på balancebræt. Og den bipper klokken 9, og den bipper slut igen 10 minutter over 9. Så jeg skal ikke engang stå og kigge på et ur imens. Jeg ved, jeg skal stå der 10 minutter. Og klokken 11, så bipper den igen. Så skal jeg ind og lave en video, hvis ikke jeg har gjort det for længst. Og sådan bipper min telefon nogle små input i løbet af dagen, som jeg skal gøre. Og hvis jeg bare ikke gider på det tidspunkt, eller jeg sidder på WC eller noget andet, så må jeg trykke snooze, som betyder, at jeg advarer dig igen om 10 minutter. Men jeg må ikke afbryde telefonen, før jeg har udført missionen. Og for mig har det været det spark i numsen, jeg skulle have, for ikke bare at sætte mig ned og have ondt af mig selv, for at holde mig selv i gang med de ting, jeg nu kunne. Og det har været lidt svært at finde de ting, jeg nu kunne i starten. Men man kan udrette noget, også selvom man kun kan sidde op i 5 minutter. Vi bør ikke blive YouTuber alle sammen, men hvad som helst kan det jo være. Det kan være at lægge tøj sammen, det kan være hvad som helst. Bare det, man føler, man udretter et eller andet. At dagen ikke bare går i sort, og det kan de rigtig godt gøre. Rigtig godt gøre. Rigtig mange mennesker med ADHD og autisme har også en depression oveni. Fordi de har den her følelse af, at jeg passer igen. Jeg er forkert. Alle de andre nyder festen. Jeg hader at være her. Jeg sidder bare og tænker, hvornår slutter den? Alle de andre synes, det er hyggeligt at sidde om bordet. Jeg synes, det er vildt stressende. De andre elsker, når familien er samlet. Jeg hader det. Jeg kan næsten ikke holde det ud. Jeg er forkert. Mange mennesker sidder med den her følelse af, jeg kan ingenting. Jeg udretter ikke noget. Jeg gør ingen forskel. Og der er min allerstørste opfordring bare, at
Find en måde at gøre en forskel på. Om det bare er 5 minutter om dagen. Om det bare gør, at det er en forskel for din egen krop, hvis du er helt deprimeret og bare ligger under dynen. Prøv en balancebræt i 10 minutter. Bare ud og bipper ind og ud. Eller skriv på din telefon, hvornår du skal læse en bog. Eller skal se en YouTube-video. Eller hvad det nu kan være. Sæt en alarm på din telefon. Få nogle små input ind, som ikke må rokkes. Så håber jeg, at det kan hjælpe lidt til at få lidt gang i det der, som ellers truer med at gå helt i stå. Eller eksplodere fuldstændig.